Hvad, hvad siger du til min nye hat? Mit nye outfit her? Altså personligt, så synes jeg godt, de kunne have gjort lidt mere ud af designet. Måske lidt margaritter eller et eller andet. Faktisk er jeg lidt skuffet over, at det ikke er lidt mere opsigtsvækkende. Man kan jo så heller ikke se, hvad jeg har af elektroder på, ja, på fingeren jo, på brystet, på under hjertet, rundt om navlen. Jeg har det sågar nede på mine fusselanker, mine stænger. Så det fede ved det her er, det er jo, at når jeg går på gaden, så er der ikke nogen, der kigger. Endnu federe er det, at lige om lidt, så skal jeg hente min datter i SFO. Jeg tror, det bliver festligt med de der børn. Tror jeg, de vil spørge til min fine hat? Tror jeg vil skræmme nogle af dem væk? Jeg tror bare, jeg præsenterer mig som, hvad er det hun hedder, Frankensteins kone, Elisabeth. That's me. Det er super fedt. Nå, men ja, sådan ser jeg ud her det næste døgns tid.